Okay. Vi skal bevise produktreglen. Den har jeg skrevet op her. Det er, at f gange g mærke af x0 er det samme som f mærke af x0 gange g af x0 plus f af x0 gange g af x0. Eller g mærke af x0, undskyld. Og det viser vi først ved, at f og g er differentiable. Det skal de først være. Så det antager vi der. Og derfor ved vi også godt, at f af x minus f af x0 over x minus x0 går mod f mærke f mærke af x0 når x går mod x0, og det samme gælder for g af x. Det skriver jeg lige. Okay, så det er skrevet op. Så g af x minus g af x0 over x minus x0 går mod g af x0, og g mærke af x0, når x går mod x0. Og så ved vi også, at g af x går mod g af x0 når x går mod x0, og det ved vi, fordi at g er differentiabel og derfor også kontinuert i x0. Så opskriver vi bare, og så skal vi bare omforme differentialkoefficienten for det her. Det er jo dem, som vi lægger sammen, og så omformer vi den, så vi ligesom kan komme frem til vores bevis. Så det første vi gør, det er at opskrive. Så vi skriver. Og så folder vi det hele ud, så det er lidt mere overskueligt at arbejde med. Så det er bare at skrive det hele om igen. Yes. Og så efter det her, så kan vi så lave et smart trick, hvor at vi trækker f af x 0 gange g af x fra, og så lægger vi det også til. Og det må vi selvfølgelig gerne. Det er lidt underligt, men det må vi gerne, fordi at det er ligesom bare at trække et fra, og så lægge et til bagefter. Og det ændrer jo ikke på noget, men man kan bruge det til en hel masse. Det er det, vi kan bruge. Altså det er sådan, vi kan bevise, at vi gerne må det. Så det skriver jeg lige op. Det fylder ret meget. Så. Og så her er det, så trækker vi f af x0 og g af x fra. Og så lægger vi det så til igen lige efter. Og så skal vi bare have den sidste del med her. Derfor.
Yes. Og det er stadig alt sammen over x minus x0. Okay, så efter det her, så kan vi lige rydde lidt op i det, så det ser lidt pænere ud. Og det er bare at gruppere de forskellige, hvad det hedder, f'er og x'er, f'er og g'er. Så vi kan, ja, man kan ikke helt kalde det at gruppere, men det er næsten det vi gør. Så vi skriver f af x minus f af x 0 gange g af x plus f af, det er plus her, det her det er f af x 0. Og så er det så gange med g af x minus g af x 0. Ja, og så kan vi se her, det er selvfølgelig stadigvæk alt sammen over x minus x 0. Og så kan vi så se her, at det her led og det her led, det svarer til det, som vi har skrevet heroppe. Så får vi igen den geniale idé, at vi kan opdele det i to forskellige brøker. Så vi kan skrive f af x minus f af x 0 over x minus x 0 i det ene, og så har vi så den her del imellem de to, som der giver x plus f af x 0, og så det her over x minus x 0 igen. Yes. Og så når vi så har gjort det, så kan vi så kigge på de to led hver for sig. Når f er differentiabel, altså vi kigger først på det her led. Når f er differentiabel i x0 og g er kontinuert i x0, så vil det her led, altså vi har opdelt det her, ikke? Så den her del, den vil så gå mod f-mærke af x0 og g af x0, når x går mod x0. Det skriver jeg lige på en ny side, så har vi det. Så f af x minus f af x0 og x minus x0 gange gx det går mod f-mærke af x0 gange g af x0. Og det gør det, fordi jeg mangler lige det vigtigste jo. Når x går mod x0. Og det gør det jo, fordi det som vi skrev heroppe, når f af x minus f af x0 går mod, når x går mod x0, så går det her led mod f-mærke af x0. Og det samme gælder for det her, for g af x og minus g af x0 over x minus x0. Og så når g af x går mod g af x0, g af x går mod g af x0, når x går mod x0. Så derfor får vi f-mærke af x0
gange gx0, når x går mod x0. Så vi lader x gå mod x0 for at finde beviset, for at finde vores formel for produktet. Eller vores, hvad det har. Ja, for at finde vores produktregelsformel. Det samme gør vi så for den anden del af den her del med gx og gx0. Så jeg skriver jeg også lige f er x0 og så det går så bare imod f af x0 gange g mærke af x0. Så det er den her del, som vi bevarer, f af x0. Og så den her del, som der går mod g mærke af x0. Når vi lader x gå mod x0. Ja, og derfor så vil hele den her, hele den her del, ja, eller den her del, det samme, det vil gå mod, det vil gå mod det her, når x går mod x0, hvilket viser, at f gange g er differentiabel i x0 med formlen, som er skrevet her. Yes. Og det er jo helt beviset. Så det sidste, man skal gøre, det er firkanten, og så er vi færdige.